Hej, goddag. Det er Ty Mortensen, jeres højskoleforstander på Rysning Innovationshøjskole. Ved du, hvad Burning Man er? Nej. Det er vildt spændende. Det er et helt vildt sted. Burning Man, det vil du høre nærmere om, hvis du skal på Rysning Innovationshøjskole. Af to grunde. Dels så har du mulighed for at få en billet dertil, og dels så har du mulighed for at møde Janne, som er på vej til Burning Man lige nu. Og hende sidder jeg her ved lille kaffebord. Hej, Janne. Det er dig. Hej, Tyge. Vi kunne godt tænke os at vide, hvad er det der Burning Man for noget? Og hvad har det med dig at gøre, og hvor er du henne i det der? Forestil jer, at I står i en ørken, og der er ingenting. Og lige pludselig, i løbet af få dage, så er den ørken bemandet med 60.000 mennesker fra hele verden, der har opbygget en by på 12 kvadratkilometer med 400 forskellige temacamps, som skal have et sjovt tema, et skægt tema, et fuldstændig vildt tema. Og jeg deltager for første gang i mit liv, har hørt om den her Burning Man Festival på et kursus, et seminar her i foråret. Og Burning Man blev etableret i 86 på stranden i San Francisco, hvor 800 mennesker stod og brændte en, ikke en heks, men en træmand af. Og i dag er det altså blevet til en kæmpe event, nok verdens mest kreative festival. Ikke som Roskilde med en stor scene, men med 400 mindre scener, hvor vi alle sammen skal underholde hinanden. Er det noget med det midt i Nevada-ørkenen? Altså? Midt ude i Nevada-ørkenen, hvor der ikke er en skid normalt. Og vi skal alle sammen være klædt ud og underholde hinanden. Vi skal sørge for, at der hele tiden er workshops og aktiviteter, små koncerter, sjove biler, der er lavet om til kunst. Hvad er principperne sådan et sted? Hvordan bygger man sådan noget op? Principperne, der er 10 principper, det er, at du skal ikke efterlade nogle spor. Du skal medbringe alt og fjerne alt. Alt er gratis. Du skal være åben. Involvere dig radikalt. Der er ikke noget, der må koste noget, så alt, hvad der foregår der, det skal være gratis, eller også så skal du have det hele med. Det eneste, du kan købe, det er isklumper til at opbevare dine fødevarer eller dine drikkevarer. Og så skal vi alle sammen underholde hinanden, give hinanden oplevelser 24 timer i døgnet. Caféen er åben 24 timer i døgnet. Der er underholdning 24 timer i døgnet. Der er 1400 forskellige gratis workshops i alting. Så det er egentlig bare sådan noget skørt noget? Sat fuldstændig frit præcis, i gang? Præcis. Men mange ledere har været derovre. ISS har været derovre. Danmarks Radio har været derovre. Og du tager over med en gruppe nu her fra Danmark, er det rigtigt? Jeg tager derover med en gruppe fra Danmark, som rejser sammen, men vi skal være en del af en skandinavisk lejr på 4 personer. Hvem er det for eksempel? Jamen det er en professor fra Aarhus Universitet, en nørd fra Apple og en jurist fra det danske Kulturinstitut. Og så er der i vores lejr, som er en beduinlejr, der er 10.000 kvadratmeter med køkken og bad og lounge og plads til vores individuelle telte. Der skal vi så bo og underholde de andre lejre og gå rundt og besøge de andre lejre. Og det bliver helt vildt fantastisk, og det vi hører om næste gang vi ses. Hold kæft, mand, det bliver vildt. Kunne I ikke tænke jer at være med næste år? Jeg giver en billet, hvis du laver et godt projekt her på Innovationshøjskolen. Så der var nemlig 3, der vandt en billet her i foråret. Så jeg tror, vi mødes på Burning Man en gang i fremtiden. Ellers, hej hej med dig.